Hej Jørgen. Hej Jørgen. Jørgen, jeg skriger. Jeg Jamen, skriger, jeg hvis du nu, dræber bare mig. Rolig. Bare rolig. Det er ikke mig. Gå væk. Jo, det er. Jo, det er. Nej, det er ikke. Gå væk med dig. Det er det ikke. Det er ikke mig. Det er ikke mig. Hvorfor løber du efter mig? Jeg løber ikke efter dig. Lad mig være. Lad være. Lad være. Jeg gider ikke. Er du bange? Jeg gider ikke. Jeg går væk nu. Lad nu være. Gå væk. Hvad er du ikke bange? Nej, du er ikke bange. Jeg skynder mig. Jeg skynder mig til emergency. Det er ikke mig. Virker bare det. Nå, nej, men det er Morten døde så. Ej, Jørgen. Du dræbte mig lige ved emergency-knappen. Jeg nåede seriøst ikke engang. Jeg var lige ved at klikke på den, og så dræber du mig.